En målrig og intens kamp var resultatet af opgøret mellem ligaens FC Bæst og FB Bull. Bæsterne kunne ikke få spillet til at køre de første 5 minutter, men lod sig ikke skræmme af Bulls offensive tilgang. Lamarco spiller en dyb bold til Iversen, som i løbet af kampen skulle vise sig at få en hovedrolle. Hvilken kommer vi tilbage til senere. Bæsterne viste også, at de kunne spille fodbold med rolig omgang med bolden og kloge beslutninger op ad banen. Lige her udmøntede det sig dog ikke noget. Pasningsspillet for FCB så rigtig fornuftigt ud i store dele af kampen, og playmakeren Kasper Blom laver en aflevering, som ikke går helt som forventet, men Iver overtager, og der spiller han Daniel Petersen, som første gang banker den ind i hjørnet. 1-0 til FCB. Super godt afsluttet af Daniel Petersen. I den langsomme gengivelse ser vi også, hvilke nogle flotte kropsfinter Mads Iversen han tryller med. Og første gang fra Daniel Anguang Petersen. Undskyld, Farvig. Efter scoringen til 1-0 prøvede FB Bull også at gå offensivt til værks. Her ser vi et angreb fra deres side af, som udmønter sig i ingenting. En god aflevering op af banen giver Mads Bo Iversen en friløber. Hvad gør han? Nej! Stor afbrænder af Mads Bo Iversen. Uheldigt, men en spiller af hans kaliber skal score på sådan en chance. FB Bull i det efterfølgende angreb. Stor chance. Lasse Lamhauge redder. Flot redning af den rutinerede målmand. FCB havde også 2 debutanter på banen i dag. Det var nummer 99 Mathias Arvidsen og nummer 7 Sami Agdak Thomsen. Det bliver spændende at se, hvordan de kan udvikle sig i FCB's fremover. FCB's leverede til tider utrolig flot fodboldspil med rolighed og mange pasninger på samme tid. Her er 2 eksempler på det gode spil, som ikke udmøntede sig i nogle farlige chancer, men som viser, at FCB er på rette vej. FB Bull tilspillede sig også til chancer, som her, hvor Daniel redder inden ved stregen. Kommunikationen nede i FCB's forsvar var ikke altid lige god, og det så man så i den følgende situation, hvor der kommer et farligt indlæg, men ingen snakker sammen. Den går så ud til hjørne. Det efterfølgende hjørnespark ser også ud til at blive en farlig situation, hvor der kommer et godt indlæg ind, og en mand står helt fri ved bagerste stolpe. Farligere bliver det dog ikke. FCB står foran 2-0 ved pausen. Anden halvleg er skudt i gang, og FCB fortsætter de flotte takter fra første halvleg. De har fuldstændig styr på kampen, og FB Bull virker til at være rigtig træt af det her. FB Bull i angreb, med en hurtig omstilling for FCB's, sørger for, at Mathias Arvidsen tager en friløber mod mål.
Han gør det eneste rigtige, spiller bolden på tværs, og der, Mads Bo Iversen, lige på målmanden. Endnu en stor chance til Bonaldo. Det kan ikke være rigtigt, at en topscorer i FC Basel ikke kan score på sådan nogle chancer. Debutanterne gjorde det godt for FC Basel i dag. Der, Sami, højt pres. Mads Bo, god aflevering til Mathias. Og Mathias Arvidsen skyder lige på målmanden. Ved det efterfølgende angreb scorede FC Basel til 3-0. Og resultatet blev derfor 3-0. Mads Bo Iversen målscorer både til 2-0 og 3-0. Topscorer for FC Basel. Mads Bo Iversen var også tæt på sin hattrick ved dette hjørnespark, hvor der kommer et super godt indlæg ind. Forreste stolpe, der står Mads Bo. Og lige ved siden af mål. Mads Bo Iversen var der og alle vegne. Han var med i hvert angreb. Går hovedstød for Sami. Mads Bo Iversen ud til sidelinjen. Når han den. Indover Mathias. Lunder lidt. Spilleren til John Do. Der, hug. 4-0 til FC Basel. Meget kontroversiel situation. Målet bliver simpelthen annulleret, fordi at bolden var ude, selvom dommeren i første omgang havde dømt bolden inden. Her ser vi igen. Flot skud. Alene John Do. Mig? Nej. Med et kvarter igen førte FC Basel 3-0 og følte sig sikre på sejren. Det skulle dog vise sig ikke at gå deres vej alligevel. På 7 minutter scorede FB Bull 3 mål, og til sidst scorede de så sejrsmålet til 4-3. Bording prøver at gøre sit til at få et enkelt point med hjem, men kampen ender 4-3 til FB Bull.